Rasmus, det her det er så ulideligt og så spændende for os, der står udenfor og kigger. Hvordan har I egentlig, når I kører rundt derinde? Oh, det er nok lige så spændende som dem, der kigger på. Det er utroligt tæt, og det er de små marginaler, der er afgørende, og det faldt heldigvis ud til vores side i dag. Ja, vi vinder 3-1, og som du siger, de små marginaler, det var jo helt fantastisk, vi kunne hæve den hjem. Ja, det var super. Det er virkelig, virkelig vigtigt for os at holde i hvert fald hjemmebane her i den tredje hjemmekamp, så vi giver os selv en rigtig god mulighed for at spille os videre på tirsdag i Herning. Jeg synes, at Herning de kom med lidt mere tryk i forhold til de andre to kampe heroppe. Ja, bestemt, men jeg synes egentlig, at frem til de udligner til 1-1, der synes jeg, at vi er klart det bedste hold. Og hvis vi har kendt vores besøg lidt bedre, så har vi også været mere foran end 1-0. Men ude her i tredje periode synes jeg, at de kommer og presser os rigtig højt faktisk. Men vi får heldigvis scoret et par gode mål i powerplay, og ja, vi står her med en 3-1, og det kan ikke blive bedre. Og den der effektivitet, som vi har snakket om, der har manglet lidt, den skal vi have hul på nede i Herning på tirsdag. Hvordan får vi det, tror du? Jamen, hvis vi kender vores besøgstid, så er jeg også sikker på, at vi godt kan hive en sejr derhjemme. Jeg synes, vi har de to kampe, vi har dernede, haft godt med chancer og også nok chancer til at hive en sejr. Så det er bare at fortsætte, men det kræver i hvert fald, at vi er klar fra start og ikke er bagud 2-0 efter første periode, fordi så bliver det virkelig, virkelig svært at vinde. Og vi har jo vist, at vi kan vinde i Herning. Det gjorde vi i grundspillet. Så kan vi vel også på tirsdag? Jo, helt sikkert, men slutspillet er noget andet end grundspil. Hvis vi arbejder hårdt, og vi tror på det, og hvis vi lige har marginalerne på vores side, og vi kender vores besøgstid, så er jeg sikker på, at vi godt går derned og hive en sejr på tirsdag. Og selvom du elsker at spille ishockey, så er du ikke noget imod at holde fri på fredag? Bestemt ikke. Det er kun en fordel for os, vil jeg mene. Tak og tillykke. Tak.